Hiltips digitale monitor vil jeg lige forklare lidt om. Vi har nogle store trykknapper ude på siderne, hvor der er mulighed for at tilslutte en masse ting. Der er ruteblink, vi kan tænde og slukke på sprederen. Der er arbejdslys, vi kan tænde og slukke på sprederen. Så er der mulighed for at få sat noget sprederbombe på sprederen, hvis man vælger at køre med 100% vand på den. Det tilslutter du her. Det er ikke sat til på den her skærm. Så er der mulighed for befrugtningskittet. Man kan få sat til her, og det fungerer på den måde, at du befrugter egentlig det salt, der kommer ud af sprederen med saltvand. Fordelen ved det er, at salten virker hurtigere. Du kan sprede salt, når der ligger sne. Der er ikke mange, der bruger det i Danmark, men det er begyndt at komme på markedet. Og i den anden side, der har vi vibrering. Der sidder en vibrator i alle spreder, som gør, at vi undgår brodannelse i sprederen. Den vibrerer i forskellige intervaller, og det har du mulighed for at indstille indstillinger på sprederen. Så har vi manuel vibrering. Den bliver heller ikke rigtig brugt. Og inden vi kommer ned til start stopknappen, så har vi mulighed for at skifte mellem automatisk og manuelt program. Lige for at illustrere det, så kan vi jo se ude på hovedmenuen, der har vi automatisk program og manuelt program. I stedet for at gå ud på hovedmenuen og skifte mellem de to programmer hver gang, så har de lavet en knap herinde, som hedder A. Og der kan vi faktisk skifte fra manuelt til automatisk program. Sidst men ikke mindst, ja, knapper, der har vi start- og stop-knappen. Så er der en anden ting, der er rigtig smart ved Hiltip, det er, når vi vælger at starte sprederen, så kan vi gå ind og vælge doseringen af salt. Hvor mange gram vil vi sprede per kvadratmeter? Og det fungerer på den måde, at du trykker på den, og så drejer du på selve trykknappen her, så justerer du mængden af salt. Og hvis vi så går en tand op, så kan vi indstille spredebredden, og det kan du gøre, imens du kører, og imens saltmaskinen er i gang. Og der har vi mulighed for at sprede fra 1 meter til 8 meter. Lige for at slutte af med en ting, jeg synes, der er rigtig smart ved skærmen også, det er, at vi har triplock. Og der har vi mulighed for at gå ind og se, hvor lang tid vi har brugt på at sprede salt. Hvor lang distancen var, eller hvor mange kilometer har vi kørt, hvor meget materiale har vi spredt. Og sidst hernede, der har vi mulighed for at gå ind og se, hvor meget væske vi har brugt, hvis man vælger at køre med væske. Det var kort fortalt om skærmen.